Hejsa og velkommen til den her video. Mit navn er Mikkel på Hønsvæl med den elskede fodboldtogfører. Jeg står her på Viborg station. Og det er fordi, at jeg går i skole her i Viborg, så jeg lige tager toget op i dag. Jeg plejer jo at tage toget op, når jeg skal i skole. Men jeg har opdaget, at som jeg også vidste for cirka en uge siden med en video med Bankbro, at de har fået RTMS-signaler, så har de også fået det i Viborg. Jeg er overfor helt forinden, men hvis du klemmer øjnene sammen, så kan man godt se en lille smule. Men ja, det er på grund af det, der lyser desværre til. Og det er sådan, at ERTMS, det får Arriva-togene installeret. Så jeg regner med, at der er en periode, jeg skal køre med togbusser mellem Viborg og Bjergenbro. Fordi at de kommer på strækning mellem Langå, Struer og Holstebro. Så det skal jeg nok forvente. Ligesom det ikke rigtig gjort mellem Lindsholm og Frederikshavn. De havde skulle gøre ERTMS klar. Og det er sådan, det er DSB-toget. Det kan blive midlertidigt fortid her på strækningen. Det er jo, at de er ikke nok toget installeret med den nye signalsystem. Så derfor har man valgt, at fra den 13. december, så 12. december, indtil videre den sidste dag, hvor der kører DSB-tog med Langå og Struer. Det kan være, hvad der kommer nogle batteritog, fordi jeg ved ikke, hvornår DSB er klar. Men i hvert fald, så de er mange med DSB plejer at køre her på stranden med Langå og Struer. De bliver så stadig af Arriva-tog. Så det kan være, det kunne blive skudbanen sammen. Som nu her. Så kan det jo være, at DSB bare overtager de afgange. Men vi må få se. Men jeg kan i hvert fald sige, at den 12. december, det er det aller sidste DSB-tog kører mellem Langå og Struer. Og det tager jeg så fra det kan Bjergbro til Viborg. Det kan være, jeg kan tage dem Langå til Viborg. Nu må vi se. Men der tager jeg turen med det sidste DSB-tog. Indtil videre det sidste DSB-tog hos regningen. Måske det er det sidste dieseltog. Men der er flere strækninger, der så skal jeg til MS. Så jeg tror, at DSB også er rigtig godt i gang. De ved bare ikke, at det kræver bare noget togbus i det hele. Og det kan være på grund af corona, at økonomien har været lidt svært. Også svær corona jo. Men jeg ikke lige tænkt ordentligt igennem jo. Men vi håber snart, at der igen kører DSB på stranden med Lindholm og Frederikshavn. Og Langå og Struer. Og så Rom, jeg kan videre, det er også både med Struer og Rom. Nå ja, det er jo det har rimet, der var også har med Struer og Vejle her for 2020. Så det får jeg. Så det er jo indtil videre slut med det. Eller det er spændende for lige priser af andre med Struer og Vejle. Men så håber det nogen med at tage MS. Fordi de har fået et par stykker med at tage MS. DSB. Men nu må vi se. Men altså, den 13. december, der omlaver en video med sidste tur med DSB-tog med Langå og Struer. Og det er så fra enten Langå eller Bjergbro hen til Viborg. Så, og jeg omlaver selvfølgelig flere videoer undervejs. Men tusind tak fordi I så med. Husk at give like og abonnere, og så
Så ses vi bare igen på et tidspunkt. Hej. Og vil jeg, at du får mine briller. Det er jeg undersøger dem på, når jeg står på stationen. Jeg står her nu jo. Hej.